Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. På lørdag er det havnens dag i Bagenkop, og derfor har jeg nu fornøjelsen af at byde rigtig hjertelig god morgen og velkommen til Steffen Rasmussen, der er formand for Fiskeriets Hus. Velkommen til. Og altså også godmorgen til Thomas Rødik Konradsen, projektleder på Sjors Langeland. Velkommen til os. Tak. Og jeg skal lige sige, at jeg har været med til Havnens Dag i Bagenkop af flere omgange, og det er altid en festlig dag, specielt når vejret også spiller med. Og nu er det jo måske lidt for tidligt at se, men det ser da ud som, det er nogenlunde med os her i weekenden. Det er altid godt vejr, når det er Havnens Dag. Det er nemlig sådan, det er. Også sol og sommerne på lørdag. Kan du ikke starte med at fortælle Havnens Dag, hvad er det egentlig for et arrangement? Havnens Dag, det er under Vild og Vand-projektet, som er støttet af Nordea-fonden, og som bliver afholdt rundt omkring i havne i hele Danmark. Og det har man også gjort i Bagenkop igennem de sidste år. Og sidste år, der havde vi jo fantastisk vejr, og med 1.000 mennesker, og så har vi brugt en masse energi på at finde nogle forskellige muligheder for at sætte nogle andre ting op i forbindelse med Havnens Dag. Og det har vi også gjort i år. Og vi vender tilbage til alle aktiviteterne, men noget af det populære, noget af det, man også kan høre i radiospotsene, det er jo løftet om, at man kan få tre flade. Altså ikke i knolden, men et par flade fisk. Det kan du. Tre friske flade, det kan du få med hjem ganske gratis, så lang tid lærer hæves. Og det er nede fra Liljen, ikke? Det er fra Liljen SG23, de bliver udleveret fra. Og historien er jo, at det er det er Egon Nielsen, der udleverer dem. Det er jo ham, der er skipper. Ja. Og i virkeligheden, så bliver han kaldt Mads. Man ved ikke, hvorfor, eller? Du ved i hvert fald ikke, vi ved ikke. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er han bare blevet kaldt altid. det er sådan en god historie. Og så ved jeg jo også, at der er mulighed for at få en fiskedel. Også få en fiskedel fra Fiske. Ganske gratis, så lang tid lærer hæves. Og det kan man sige, sådan de ydre rammer. Og jeg ved jo, for når jeg selv har været der, der plejer at være sådan en helt lang kø til, når det går i gang. Der er rigtig mange, der gerne vil have det her. Vi vender tilbage også til Fiskeriets Hus, fordi der er jo blandt andet mulighed for os jer at komme til at sejle. Altså, hvor man selv styrer, selvom man ikke har papirerne i orden. For lige om lidt skal det handle noget af det, som Bagenkops Havnens Dag også er fyldt med, nemlig Shores aktiviteter. Men først City Boys. Baby, her til morgen har jeg besøg i studiet fra Fiskeriets Hus og også fra Shores. Jeg er projektlederen for Shores med nu, det er Thomas Rødik Konradsen. Og Shores kommer også til at fylde rigtig meget nu her på lørdag til Havnens Dag. I har simpelthen valgt at indtage hele det gamle færgeleje i Bagenkop. Ja, vi synes, at det var passende nu, når projektet det faktisk er født ude i Bagenkop, og så vi har valgt at kalde det relancering af Shores. Det er jo sådan set, det fortsætter bare i lidt nye rammer. Og så har vi inviteret nogen til at komme med en masse udstyr, så man kan komme og prøve nogle af alle de ting, som vi mener, Langeland er rigtig, rigtig godt til. Blandt andet subboard og sådan. Ja. Så med de der stand-up paddle, der bare bliver mere og mere populært, og sådan noget, hvor mange af os lige kan finde ud af at være med også, selvom vi lige begynder. Og jeg ved, at der bliver jo, altså man kan ikke klare sig på egen hånd. Der kommer en masse udstyr, og så er der også folk, der kan instruere og hjælpe, ikke? Ja, vi får hjælp fra nogle drenge, der kalder sig Copenhagen Surf School, og så Anders Borg inden for Forborg, som er rigtig dygtig til den slags også. De kommer og giver en hjælpende hånd og kan vise nogle tricks og... Ja, og jeg var med sidste år, og det jeg kan huske var sådan meget beroligende var, der var også en masse andre tumper. Nu må jeg ikke misforstå, men altså, det kan godt nogen være sådan lidt sådan angstprovokerende, det der med, hvis man er den eneste, jeg er nok den eneste, der ikke kan finde ud af det. Når man så ser, der også andre, der ikke kan finde ud af det, så får man lidt mere blod på tanden og tør. Jeg tror, at det rigtig gode ved det der stand-up paddling, det er, at de fleste kan være med. Og det er sådan set bare at tage våddragten på. Og så er vi inde i det gamle færgeleje, og medmindre det blæser en halv pelikan, så er vi rimelig sikre derinde. Altså, du er ikke ude i det åbne vand på den måde. Og det er også tanken, og det er der med Shores, at det gamle færgeleje, ligesom, det er der skal være et kraftcenter for Shores i fremtiden. Så vi prøver det lige af. Noget, som det ikke er alle, der nok mestrer, er at sejle en fiskekutter ud af Bagenkop Havn. Men uanset om du har erfaring eller ej, så får du mulighed for at prøve det på lørdag. Hør hvordan lige efter Coldplay. Her til morgen handler det om Havnens Dag. Det er på lørdag fra kl. 10-14 i Bagenkop. Jeg har blandt andet besøg her i studiet af Steffen Rasmussen, formand for Fiskeriets Hus. Og jeg synes måske lige, vi skulle starte med at forklare Fiskeriets Hus for dem, der ikke lige er sikre på, hvad det er. Det er der, hvor dronningen var på besøg, da hun senest var på Langeland. Blandt andet, ikke? Det er fuldstændig rigtigt.
Dronningen var der også i godt vejr. Ja, hun var der også i godt vejr. I har 737 medlemmer, som er ret meget, når man tager området i betragtning. Og det er jo ikke kun folk fra Bagenkop, der er med. Der er også en masse støtter. Og Fiskeriets Hus, det er jo en mulighed for at se, hvordan fiskeriet har udviklet sig gennem tiderne i Bagenkop. Men nu er I også begyndt, kan man sige, at se fremad, ikke? Det er helt rigtigt. Vi har her lige før påske, før vi åbnede den nye sæson 2019, der har vi fået en simulator. Og sådan en simulator, den gør jo, at alle dem, der kommer i Fiskeriets Hus, de kan ganske gratis få lov til at prøve, hvad det vil sige, at sejle ud af Bagenkop Havn, sejle mod Marstal, eller hvor de nu vil sejle hen, hvis de kan sejle ud af Bagenkop Havn. Det er værd, som de nu engang mener, de ligesom kan holde til. Og uanset hvor god og dårlig man er, så det er jo en simulator. Altså, så der kan ikke gå noget galt. Der kan ikke gå noget galt overhovedet. Der er ikke nogen, der kommer til skade. Det er kun, hvis de falder om. Men jeg ved, en af grundene til, at jeg gjorde det er fordi man kan sige, at altså, Fiskeriets Hus er per definition måske sådan meget traditionelt. Altså, der er gamle sager at se på, og det er ikke altid de alleryngste synes, det er det mest spændende. Så det er vel også lige for, at der er noget for hele familien nu, ikke? Det er nemlig rigtigt, og det er derfor, vi også har fået den. Sådan for unge, der er det jo sådan, museum, det er sådan lidt støvet. Og det er ikke alle, der lige mener, det er lige sjovt at komme ind sådan et sted som i Fiskeriets Hus. Så har vi fået simulatoren. Men der er det jo så blevet sådan, at når der så kommer sådan en knæk på 10-12 år sammen med sin far, så er det faren, der står der og knæk. Men de skiftes jo nok, når det kommer til stykket alligevel. Du ved nok forskellen på små og store drenges legetøj, det er prisen, ikke? Forskellen på små og store drenges legetøj, det er bare prisen, der er. Ja, det er det. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg skal lige sige, at der er jo altså også mulighed for at komme ind to art to change, der også er med til Havnens Dag i Bagenkop. Og det er jo med altså modelskib, hvor man kan bygge. Altså fysisk, der har de tre mere, man kan slå og hamre og bygge. Men så er der også dem, der gør mere ud af det, nemlig det fynske modelskibsforening. Ja. Og det så jeg sidste år. Det er altså noget, der trækker folk til. Det er nogle fantastisk flotte modelskibe. Ja, det er det. Og de kan sejle, og de kan både det ene og det andet. Man kan høre motorlyden, og de kan sætte forskellige motorer på. Og de kommer igen i år med en 6-8-10 skibe, eller sådan. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer, men de kommer i hvert fald og sejler ned i Bagenkop Havn, ligesom sidste år. Og så ud over de tre flade og delerne og så videre, så er pandekagerne er altså også en fast del af arrangementet. Ikke? Vi skal sige, at som altid, så kommer det gode skive, Mario, jo altså ud, og i den forbindelse, så er der også pandekager. Ja, det er der. Og det er, som sagt, det er et tilløbsstykke, ja. Ugenlige. Ja. Ja, altså, de må være alle i Bagenkop, der er med til at producere pandekager, for der er uanede mængder. Ja, det er det. Men de holder et langt stykke hen ad vejen, men de bliver spist, og der bliver ikke lavet nogen som helst. Ja, det kan jeg da huske. Det er altså her lørdag mellem kl. 10 og 14. Der er masser af aktiviteter, både for små og store. Det er på havnen i Bagenkop til Havnens Dag, og det er mellem kl. 10 og 14. God fornøjelse, og tak fordi I kom for at tale mere om det. Velkommen. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.